Jeg er Anton Sø, og jeg skal give en hurtig introduktion til integralregning og hvad det er. Hvad er integralregning? Vi har før lært om funktioner og differentialregning. Her skal vi så tænke på, at integralregning er det modsatte af, hvad en differentialregning er. Så i differentialregning ønsker vi at finde en afledt funktion ud af en given funktion. I integralregning ønsker vi at vi givet en funktion kan finde ud af, hvad den er afledt til. Så man kan sige, at det er det modsatte af differentialregning. Men i forhold til differentialregning, er der her i differentialregning en hel masse klare regler om, hvad man skal gøre for at differentiere i visse eksempler, for at differentiere en differentiabel funktion. For eksempel kan du bruge trekantsreglen. Men i integralregning er der en hel masse forskellige måder, som alle sammen er individuelle. Man kan prøve sig frem til for at integrere den gældende integral. Symboler. Som ses her, så er der nogle forskellige symboler. Vi kan tage de to integraltegn, som er D'et, og det er det mærkelige S her. Det er blot symboler, som ikke regnes med i en formel, men bare er med, som viser, hvad man har. Inde i midten af, som du kan se her i formlen, er der en funktion f til x. Det er så den funktion, man ønsker at integrere, også kaldet integranten. Hvis vi kigger til venstre, er der her et b og et a. De to kaldes integralgrænsen. Hvis man kigger, og det er så den grænse, man går efter, hvis det er for eksempel en bestemt integral, man prøver at regne. Ved ubestemt har man ikke b og a med. Og over her ved siden af d'et og x'en er der en integral variabel, altså x. Stamfunktion. Vi kender alle den oprindelige funktion, som hedder lille f til x. Men en stamfunktion betegnes med stort F, ses på første her. Så den stamfunktion af lille f til x er store f x. Man kan også sige, at store F mærke x er lig med lille f x. Når man man skriver en stamfunktion op som sådan her, som store F mærke x er lig med x i anden plus k. X er en variabel her, og k er en konstant. Man tager altid konstanten med, når man skriver det op som en stamfunktion. Lige i forhold til, at hvis man differentierer, tager man ikke konstanter med, dem sætter man lige med 0, men det gør man ikke her, når man integrerer. Regneregler. Som du ser herovre på højre, er der en hel masse måder, hvad lille fx er, eller store fx er i forhold til lille fx. For eksempel, vi kan bare sige første eksempel, som er, hvis den hedder lille, altså funktionen til x, er stamfunktionen af funktionen til s, x en halv gange x i anden. Og sådan er det videre, at der er utrolig mange eksempler, som kan hjælpe en med at regne, hvad stamfunktionen er, så man kan bruge andre regneregler. Her er der til venstre er der her to eksempler på den bestemte og den ubestemte. Den øverste er den bestemte, og den nederste er ubestemte. Den ubestemte virker meget som den bestemte, så jeg vil bare... Jeg vil snakke om den bestemte så. Ligesom før viser jeg første led af den ubestemte her, men så kan du sætte den op som videre i formen, så den hedder indkantet af f mærke x til den b og a integralgrænse, man nu har, er lig med stamfunktionen til b og a, den integralgrænse, man så vil finde. Det er også det, man bruger til at finde arealet
under den funktion, man nu har, den givet funktion i koordinatsystemet. Det var meget kort, og det var det,